I SiboCare, We Care. Vi ønsker at gøre en positiv forskel. Vi tilbyder et bredt og professionelt udvalg af tryksårsforebyggende, trykaflastende og sansestimulerende hjælpemidler, der har til formål at forbedre brugerens sundhed og trivsel og gøre hverdagen lettere for plejepersonalet. Vi leverer vores hjælpemidler og løsninger til blandt andet hospitaler, plejesektor, psykiatri og institutioner. SiboCare distribuerer en række hjælpemidler, som er udviklet til at gøre en forskel for brugeren og plejepersonalet. Vi udvikler også egne produkter inden for tryksårsforebyggelse og sansestimulering med fokus på en bæredygtig og ansvarlig værdikæde. Vores produkter gennemgår en udviklingsproces, der er nøje beskrevet i vores kvalitetsledelsessystem. Derved sikrer vi, at vores produkter lever op til en høj kvalitetsstandard og gældende lovgivning. Vores team af sundhedsfaglige konsulenter og medarbejdere i kundeservice står altid klar til at rådgive og hjælpe med at finde de rigtige produkter og løsninger til dig og dine borgere. Størstedelen af vores produktsortiment lagerføres i Danmark, hvilket sikrer dig hurtig levering. SiboCares professionelle vaskeri håndterer daglig vask og vedligeholdelse af madrasser for blandt andet hospitaler og kommuner. Vores chauffører afhenter de urene madrasser og leverer rene, klar til brug. Vaskeriet er NIR-certificeret og overholder Sundhedsstyrelsens høje hygiejnestandarder. Udover vask, vedligeholder og reparerer vi også madrasser og pumper for at forlænge produkternes livscyklus. Reparationer udføres både på vores eget værksted og på kundens lokation. Viden, erfaring og uddannelse er for os grundstenene i god sundhedspleje. Hos SiboCare er det derfor et mål at gøre viden og uddannelse tilgængelig for alle. Vi afholder gerne produktdemonstration i vores showroom eller hos dig. Demonstration af vores produkter kan også tilgås virtuelt via vores online læringsplatform SiboCare Academy. SiboCare er en del af noget større. Vi er ejet af Asker Healthcare Group, der som gruppe er en af Europas førende leverandører af medicinske produkter og løsninger. Missionen er at støtte sundhedssektoren i at forbedre patientresultatet, reducere de samlede omkostninger til behandling og fremme en ansvarlig og bæredygtig værdikæde. I SiboCare får du en samarbejdspartner, der ønsker at skabe værdi for dig og for samfundet. Vi er dedikeret til at gøre din hverdag lettere med hjælpemidler, der virker. SiboCare. We Care.